fleste mennesker er opmærksomme på, at luften ved en kraftigt trafikeret vej i myldretiden er skadelig for helbredet. De giftige røggasser og partikler, der kommer fra bilernes udstødning, kan være årsag til allergi, lungesygdomme og kræft. Hvad færre ved er, at på en vindstille dag kan det være lige så sundhedsskadeligt at opholde sig på en ganske almindelig villavej. Det skyldes forurening fra brændeovne, som udleder giftige gasser og farlige partikler. Og det er især et problem, hvis folk fyrer forkert i brændeovnene. Det, der sker, når man fyrer forkert, det kan være flere ting. Hvis man fyrer med vådt træ, så bruges meget af det energi, som opstår ved, at man fyrer træet af, faktisk til at fordampe det vand, der er i træet. Det vil sige, at man får dårlig fyringsøkonomi, men man får også for lav temperatur i ens brændeovn, og det giver dårlig forbrænding og dermed en større udvikling af sundhedsskadelige partikler. En anden ting, man skal sikre sig, er, at ilden får luft nok. Hvis ilden ikke får luft nok, så sker der det, at man kvæler ilden, og når man kvæler ilden, så bliver forbrændingen dårlig. Der sker simpelthen det, at en del af de stoffer, der er i træet, ikke bliver brændt ordentligt af, og så forlader de skorstenen som sundhedsskadelige partikler og som andre forurenende stoffer. Når vi skal tænde op, så tager vi sådan et par optændingsblokke her, lavet af noget naturmateriale. Og så bygger vi et lille blokhusbål i bedste spejdermanér. Brændeovnen skal have masser af luft, når man tænder op. Men for at sikre os, at brændeovnen brænder ordentligt, så er det ikke bare vigtigt at have en god brændeovn med en god virkningsgrad og alt det der. Vi skal også have en god skorsten. Det er vigtigt, at skorstenen er lavet efter producentens anvisninger. Det er vigtigt, at den er høj, at den er isoleret, og at den går op over husets tagrygning, så der kan komme godt træk i skorstenen, og brændeovnen kan brænde godt. En nem måde at finde ud af, om brændet er tørt på, det er ved at bruge en fugtmåler. Vi skal lige ind i midten af træet for at måle på fugtigheden. 20% i fugtighed, det er overkanten. Det skal ligge mellem 16 og 18%. Så det her stykke træ, det skal lige tørre nogle måneder endnu. For at tørre træet, så skal det ligge under tag. Der skal være masser af udluftning. Det skal være løftet fra jorden. Sådan her skal man ikke gøre. Hvis man lægger brændet direkte på jorden og en præsending over, så bliver det lynhurtigt råddent. Brændet skal ikke bare være tørt. Det skal også have den rigtige størrelse. Det skal have en længde, så det passer til brandkammeret i brændeovnen. Måske en ca. 25-30 cm. Og så skal det være kløvet ned til en passende størrelse. En meget god tommelfingerregel er tykkelsen af en underarm. En almindelig underarm altså. Denne her, den er for stor. Den får en tur til. Så begynder der lige noget. Nu er vores optændingsbrænde brændt ned til gløder. Og nu er vores opgave sådan set bare at sørge for at vedligeholde det glødelag. Hver gang der bliver lagt ny brænde på, så skal luftspjældet være skruet helt op. Det betyder, at der kommer masser af ilt til forbrændingen af træet. Det betyder, at der kommer en høj temperatur ind i brandkammeret. Og det skal blive ved med at være fuldt åbent, indtil at brændet er stort set brændt ned til gløder. Kig på røgen, der kommer op af din skorsten. Hvis den er sort, så er der noget galt. Stil dig selv spørgsmålet, ville jeg have lyst til at være nabo til den skorsten? Jo lysere røg, desto renere forbrænding. Når der er godt gang i brændeovnen, så skal røgen faktisk helst være helt usynlig. Det er fristende at lægge en ordentlig gang brænde på ved sengetid og skrue ned for luften, sådan så brændeovnen kan brænde hele natten igennem. Men det er altså en rigtig dårlig idé, for det betyder, at den ligger og ulmer. Brændet ligger og ulmer, danner masser af sodpartikler hele natten igennem. Lad brændeovnen dø efter et par timer og tænd op igen om morgenen. Det er meget bedre. Det her er en mælkekarton. Den kan også godt brændes, men det er ikke nogen god idé. Din brændeovn er ikke noget affaldsforbrændingsanlæg, og det er faktisk ulovligt at brænde den slags ting af. Det samme gælder reklametryksager og aviser. De indeholder tryksværte og tungmetaller. Hvis du brænder det af, så havner de farlige partikler og de giftige gasser i luften lige ude foran dit vindue og din nabos vindue. Malet træ og trykimpregneret træ kan også sagtens brænde. Men lad være med det. Det er ulovligt at gøre det.
Når man brænder sådan noget træ, så afgiver det nogle ekstremt giftige gasser. Så ned på genbrugsstationen med det. Hvis du gerne vil sikre dig, at den brændeovn, du køber, er særlig miljøvenlig, så kan du se på prøvningsattesten, hvor mange partikler brændeovnen udleder. Det kan dog være lidt svært at orientere sig i de her mange tal, der står på sådan en prøvningsattest, og derfor kan man i stedet for gå efter en svanemærket brændeovn. Svanemærket er din garanti for, at brændeovnen lever op til skrappe miljøkrav. Mange mennesker får faktisk købt en for stor brændeovn, og det ender man med at blive ked af, for man kan ikke bare skrue ned for en brændeovn. Brændeovnen skal passe til huset, og den skal passe til det rum, den står i. De fleste parcelhuse på omkring 100 kvadratmeter og med normal isolering, de kan sagtens nøjes med en af de mindste brændeovne på markedet, cirka 3 kW i effekt. På vores oversigt over brændeovne kan man se effekterne, man kan se virkningsgrad, man kan se partikeludslip og en masse andre tekniske specifikationer for brændeovnene. Derudover er det også nødvendigt, når man skal vælge ovnen, at se på design og håndværksmæssig kvalitet. En kæde er ikke stærkere end det svageste led, og det passer rigtig godt på brændeovnen. Man skal sikre sig, at det brænde, man fyrer med, er i orden. Det skal være rent og tørt træ. Man skal opbevare det korrekt. Man skal fyre rigtigt. Man skal sikre sig, at ens brændeovn er i orden. Og man skal sørge for, at ens skorsten også giver tilstrækkelig skorstenstræk til, at brændeovnen kan fungere optimalt. Og hvis alle de ting er i orden, så kan man med god samvittighed fyre i sin brændeovn.